Hej, jeg hedder Flemming, og jeg er i dag klar til at fortælle lidt omkring vores nye serie, som hedder Skins. Og hvad er Skins så? Jamen Skins er en ny hudplejeserie, som har været lang tid undervejs, men som er en gammel drøm, jeg har haft. I og med, at jeg har haft en kosmetikfabrik i nogle 20 år, og i den forbindelse har handlet med de store kæder i den nordlige del af Europa, så har jeg haft en stor føling med det marked, men har også igennem de mange år følt en vis begrænsning, da prisen altid har haft en betydning på de ting, vi producerede. Jeg solgte min virksomhed for nogle år siden, men har aldrig sluppet drømmen om at skabe det optimale inden for personlig pleje. Og hvordan gør man så det? Ja, det gør man jo frem for alt ved at ligesom sige, at der er ikke nogen begrænsninger på nogen områder, hvis du vil skabe det bedste. Og hvis man giver de rammer til dygtige mennesker, der har forstand på at udvikle produkter af denne type, både med hensyn til valg af ingredienser, valg af emballage osv., ja, så kan der faktisk opstå noget, som er rigtig spændende. Skinsprodukterne er nyt også i den betydning, at det er en kombination af videnskab og skønhed, som man forener. Og det vil sige, derved der sikrer man, at effekten på produkter, ud fra det vi lover og det vi siger, ja, den er absolut i højsædet. Og det er det, vi har haft fokus på i skabelsen af Skins. Det er ikke så meget en masse flotte ord, men det er mere effekt på produktet, så det virker, og frem for alt tage hensyn til den hud, som vi alle sammen værner om. Så Skins er startet med udgangspunkt i en drøm, og det er en drøm, som nu er blevet til virkelighed. Og den glæder jeg mig til at fortælle lidt mere om i kommende historier, som kommer her på YouTube. Rigtig god fornøjelse. I kan se mere på skins.dk.